1942 skulle man have de der stjerne sydpå frakker, hvis man gik ud. Juif, det betyder jøde på fransk. Jeg kan huske, at jeg sluttede mit første foredrag, men jeg håbede, at vi aldrig set sådan mere. Men desværre. When the last survivor will have disappeared, leaving us with this responsibility, we will have to say, we are the witnesses of the witnesses. Officier, dans l'ordre de la Légion d'honneur. For at forstå, hvad det er for mennesker, der kommer til Auschwitz, så har det for rigtig mange gymnasier haft fantastisk stor betydning af Arlette, som en af de få, der bor i Danmark, der har været i Auschwitz, har påtaget sig den meget, meget hårde opgave at drage ud og fortælle eleverne det. Som er det, jeg fortæller, så kan I måske undre jer, at jeg er her i dag. Og jeg ville sikkert ikke have været, hvis det ikke var sket noget godt for mig. Det var en 50-årsdag for Auschwitz befrielse, og det var en stor udsendelse i fransk fjernsyn, hvor jeg så pludselig en mand, som jeg ikke kendte ham, som sagde, han har hjulpet 3 studerende fra Clermont-Ferrand er kommet på en fabrik. Jeg tænkte, det må være ham. Jeg skulle leve på en måde. Så ham må jeg få fat i. Lévi Arlette, déporté. Jeg synes, det er nødigt, at den unge generation får at vide, hvordan det kan ske, hvis man var helt til højre mod det, som er retfærdigt og menneskeligt. Jeg tror, det er derfor, vi gør det. Jeg er ikke den eneste, som går rundt og fortæller. Men desværre bliver vi færre og færre.